Hos tandlægen Lars Hjort i Malmø kan de få udført kronearbejde fra en tand til flere tænder samt kosmetisk behandling. Vi skal nu følge en dansk patient, som har fået lavet en kronebro over nogle af sine tilbageværende tænder i undermunden. Hej, velkommen. Hej, varsågod, du kom ind. Det er hans sidste besøg hos Lars Hjort, inden han skal have fastmonteret sin nye kronebro. Hvorfor vælge os i Malmø? Vi har et moderne syn på relationen mellem patienten og tandlægen. Der lægges stor vægt på information om behandling og behandlingsmetoden. Vi giver altid et grundigt prisestimat. Tandlægen Lars Hjort har siden 1994 behandlet patienter fra hele Danmark. Denne patient har været sammenlagt 3 gange hos tandlæge Lars Hjort, inden han med sin nye bro meget tilfreds kan tage tilbage over Øresund.